Jeg sætter bare i gang, men jeg kan bare ikke se, hvor jeg skal. Der sagde de, du var en hengst, hvad kan hvad fanden har han? De har lige sagt, du var en hengst. Herfra. Jeg synes, du bliver bagbenet, når du går derned her. Ja, den er kun derovre. En. Ej.